sætte dig på stoler over i København. At stå her i dag, i det, at det faktisk også er afslutning på et projekt, vi har haft kørende her de sidste 2,5 år, der hedder Projekt Hyren Hjemløs. Og det er egentlig dem, der har været foregangsfolkene for, at vi har kunnet lave den her skulptur sammen med beboerne. Men jeg synes faktisk, at den markerer flere forskellige ting. Den markerer både afslutningen på det her projekt, den markerer at nogle beboere er kommet med nogle statements på, jamen, at det ikke altid er håbløst at bo sådan et sted her. Så man kan faktisk sige, at det er en form for lyspunkt for tanker og symboler på, jamen, der er faktisk nogle positive ting fremadrettet. Derudover så er det jo sådan, at i år er EU's fattigdomsår, og derfor tænkte vi, at det var en rigtig god lejlighed til at markere, at vi faktisk gør noget ved fattigdommen her i Horsens. Derudover så vil jeg sige, at jeg synes faktisk, at det her projekt har været rigtig spændende og fantastisk. Og jeg synes faktisk, det viser rigtig meget om, hvad Horsens kan i forhold til udsatte. Vi har forsøgt rigtig mange forskellige ting og haft rigtig mange forskellige samarbejdspartnere ind. LO har været med ind, virksomhederne byder med ind, og det kommunale system har været rigtig fint i det her øje med. Så på mange punkter, der har det vist, at det faktisk godt kan lade sig gøre at få særligt udsatte borgere i beskæftigelse. Så alt i alt, der synes jeg rent faktisk, at vi allerede har taget hul på nogle af de ting, som regeringen lægger op til i deres papirer omkring fattigdomsstrategien fremadrettet. Men ellers så vil tak for det, Thomas. Jamen, jeg vil sige tusind tak for invitationen til at komme og være med til at afsløre jeres arbejde her siden marts måned. Jeg ved ikke, hvor meget lige jeg skal komme ind på den nu, fordi den er jo ikke helt afsløret, men jeg har jo dog fået lidt stikord om, hvad det er, I har arbejdet med. Jeg vil gerne sige tak, fordi jeg synes, at I har gjort en utrolig indsats i de par måneder, I har arbejdet med det her. Men selve projektet har jo stået på noget længere. Og det er ikke bare stenen, der viser de gode resultater. Det gør hele projektet Hyr en hjemløs også. Resultatet, det tæller nemlig for sig selv, fordi I har jo været med, alle jer, som er brugere her på Sølyst, til at være en del af det her Hyr en hjemløs. Og med det projekt har I jo vist, at der er en vej at gå. Jeg kom lidt til at tænke på historien omkring Jens Weimann. Og så ikke, at den skal overføres på den måde, men han måtte jo også erkende, at det var en vanskelig vej at gå. Og det har det måske også været for nogle af jer brugere. Men det, der så har været det positive og det glædelige, det er, at I jo netop har vist, at man kan godt træde nogle vanskelige veje og komme ud på en rigtig måde som et helt menneske igen. Og det er noget af det, jeg ved, at I har arbejdet med i stenen, nemlig og komme frem med nogle symboler. Det der med at vise vej, det er der andre, der har gjort. Det er der også nogle vismænd, der engang gjorde. Og jeg ved også, at I har haft noget symbolik omkring en stjerne. Jeg vil sige det på den måde, at jeg er stolt af jer alle sammen. Og jeg ved, at der ligger rigtig mange gode tanker i det her projekt Hyren Hjemløs. Nu slutter projektet, men jeg vil love jer, at alle de tanker og idéer, som det her har været med til at udspænde,
Det vil jeg bruge til at indarbejde i de politikker, som udvalget skal lave over de næste 4 år. Jeg vil også gerne sige tak til Mette og Marianne. Hvad synes I? Eller undskyld. Jo, Mette og Marianne. I er to rigtig gave piger, der har været med til at trække det her projekt til at blive noget rigtig konstruktivt og noget brugbart. Og jeg havde en rigtig, rigtig god snak med jer i sidste uge, hvor jeg jo hørte om alle de der fine resultater. Og jeg vil sige, det er jo svært at fremhæve et resultat frem for et andet. Det, der er det rigtig unikke, det er, at I har været med til at vise vejen og sige, at det her, det er, hvor der er vilje, er der også vej til at komme igennem med nogle ting, og det tror jeg, det er sådan, vi skal tænke fremtiden. Jeg vil også sige tak til dig, Thomas, og tak til alle dine folk, fordi det er jo jer, der hver eneste dag er med til at løfte den her opgave i Horsens Kommune. Tak for det gode samarbejde, og fordi I altid er klar og omstillingsparate. Jeg kan jo ikke lade være med at tænke lidt på, når jeg står og kigger på stenen, så har vi jo snakket mange gange, udbygningsplaner, så et eller andet sted kan jeg jo ikke lade være med at tænke på, at kan den nu også flyttes? Er den flytbar? Fordi den ligger, så den står jo et eller andet sted, hvor udbygningen måske, det kan jeg i hvert fald huske fra de allerførste tegninger, jeg så, at den kunne ligge herude. Så det håber jeg jo, der er. Men I plejer jo at være omstillingsparat, så må det ikke også, vi kan løse det problem. Jeg vil i hvert fald sige jer alle sammen tak og ønske jer rigtig, rigtig god vind, hvor I så end er i jeres forløb. Det her synes jeg er et rigtig flot symbol, der er med til at vise nemlig, at der er vej ud af, hvor man så end er. Så tillykke med stenen og tillykke med jeres projekt, og så skal jeg love jer, at alle de gode tanker de bliver indarbejdet fremad. Og Philips. Ja, det er godt, Philips. Ja, det er dig, der har været med. Hvad hiver I? Hvad hiver I den her? Jeg kan sige, at der ligger nogle sedler herover, hvor der står beskrevet, hvad nogle af symbolerne står for. Og det er man selvfølgelig velkommen til at gå over og kigge på. Og desuden så ligger der også metodehæftet for projekturen hjemløs herover. Man er velkommen til at tage et eksemplar af med sig hjem, så man kan se, hvad er projektet rent faktisk har gået ud på. Men ellers, så er der lidt at spise. Hvad kan du sige om den proces? Hvordan har det været at være med? Det har givet en masse sammenhold og en masse oplevelser for de folk, som har været med. Både dels i projektet, men også i forbindelse med at lave stenen. Har du noget indtryk af, hvad de andre, der har været med, synes om det? Er det noget, der betyder noget for dem? Jamen, det tror jeg helt sikkert, det gør. De har gået meget op i at være med til at præge, hvordan den kommer til at se ud, og hvad der skulle være på stenen og sådan noget. Den proces, I har været igennem, det har været med at finde de symboler, der skulle på og sådan noget. Var det diskussioner om det, eller kørte det bare? Diskussioner, altså det var samtaler om det runde bord, ikke også, hvor man lader en masse forslag ud, og så ud fra alle de forslag bliver der så håndplukket det, som er landet på stenen, som man kan se i dag. Og de har nogle helt specielle betydninger. Hvad for eksempel det der vindue, der er i? Jamen det er jo måden at se fremad i tiden, eller måske eventuelt se tilbage, hvad er der sket i ens liv, og hvad kan der ske? Der er også noget med en dør, der står på klem. Det er faktisk næsten det samme, det er jo døren ud til noget nyt, eller fra det gamle. Nu kommer den sten jo til at stå her måske for tid og evighed. Får det noget at betyde? Er det sådan, at man skal have sine børnebørn forbi og se, hvad bedstefar har lavet? Jamen nu har vi alle sammen været ude og set vores eget symbol på stenen, så det er helt personligt værd at have min søn med på 8 og ham med op og se. Det har jeg alle været med til at lave. Det tegn har jeg lavet. Er du selv stolt af det, du har været med til? Det er jeg 100% sikker. Tak skal du have. Selv tak.